Danmark skal ud og finde julens sand mening. Danmark på eventyr de går. Danmark, mon de kan finde julens sand mening. Nu er vi snart. Du siger jo. Hvad siger jeg? Dernede, hvor havet ender. Ja, lige netop. Det må jo være lige hernede. Ja, jeg tror det. Jeg ved det jo ikke. Ej, Dan, kan du huske dengang? Kan du huske dengang sidste år, hvor det var? Vi var... Ja. Og var det der med min fuldsvamp? Ja. Ja. Jeg har det nu. Jeg har det nu. Ja, okay. Ja. Nu er vi ved at være der. Ja. Det er godt nok helt vildt. Altså der hvor havet, undskyld, Dan. Ja, Mark. Jeg tror vi er gået forkert vej. Hvorfor? Der hvor havet ender. Mm. Det er jo... Den ender jo helt over i England. Gør den ikke det? Lad os lige gå ned og tjekke det. Okay. Eller begynder, altså der hvor den ender, det, der begynder den vel også, eller? Jeg kan ikke følge dig lige nu, jeg nej, kan følge okay. Dig, kom. Fint nok. Hvad er her hænger? Ja, jamen! Okay. Ja, okay. Jeg så slet ikke lige, det gik nedad. Nej, men jeg slår mig ikke, bare roligt, jeg slår mig ikke. Nej, okay. Det er noget mærkeligt noget, det her. Hvorfor er der ikke nogen, der rydder op på det der? Ja, det er tysker. Ja. Tysker eller Flyvholm-familien. Ja, okay. Ja. Ja. Nå, det bliver godt, når vi finder de to næste frugter. Vi skal nok finde dem. Det er tålmodighed og venlighed. Lige det der. Så. Og hvis vi ikke finder dem, så vil verden jo en kold, kold sted. Hvad? Jamen. Så er det jo lige her, havet ender. Jeg tror det! Eller herude! Jeg tror det! Det er jo havet! Den ender der! Her ender det! Måske ender det helt herude nu! Dan, pas på den! Pas på hvad? Pas på, der kommer vand! Der kommer ja, det gør du, for den løfter! Jamen, okay, så det ender! Nu ender det her! Det er i hvert fald her omkring! Dan! Jeg må lige tænke, Mark! Jeg tror, det er her omkring! Okay. Skal jeg lige gå ud og tjekke? Nej, jeg tror... Mark? Ja, Dan? Tørklæde? Nej! Ved du hvad? Det er tørklæde! Ved du hvad? Jeg tror simpelthen, det er tørklæde! Jeg tror, det er ledtråd! Det er tørklæde! Nej, nu kommer der vand! Der kommer vand! Fik du vand på dig, Dan? Jeg fik ikke vand på mig! Okay! Kom, gå der! Hvor er det jo her? Jeg tror lige, det er blevet her. Åh, Dan, jeg har hørt, du fryser lidt. Ja, det gør jeg også. Ja, jeg kan høre det på din stemme, da. Du skal lige have den her rundt om dig. Kan du høre det? Ja. Jamen, nu tænker jeg bare lige højt. Ja. Kan det passe, at de to onde mennesker, de har gravet det ned måske? Ja, fordi der er to skovle? Det er genialt! Okay. Ved du hvad vi gør nu? Nu graver vi begge to! Nu yder vi en indsats begge to! Kom! Okay. Du starter! Yes. Ja, jeg starter. Kan du køre lidt mere tempo? Ja! Dan, jeg fungerer ikke til at grave, kan jeg være. Det er som om, jeg er så forpustet. Pjat med dig, du er en ung menneske.
Hvor langt ned tror du, de har gravet? Jeg ved ikke. Jeg står simpelthen ikke, hvor det er. Hvad? Ja, den! Stop, Mark! Stop, Mark! Du må jo sådan stop! Okay, hvad så? Nej! Der har vi den! Yes! Vi har frugt! Ja! Vi har hans frugt! Ja, og du må også lige ind her! Hold den! Ja, vel, chef! Nu er det din tur til at gøre noget her i det her firma. Er den der? Kan du finde den? Nej! Det er ikke! Jamen, er du sikker på, at du fandt? Er du helt sikker på, at du fandt? Bling! Den er her! Den er her! Oh, hey! Ja! Vi har begge to! Ja! Yes! Vi skal skynde os tilbage og aflevere til træet! Det skal nok på jul i år! Det skal nok på jul! Så har vi allerede fundet tålmodighed og venlighed! Jamen det!